Ruben, først og fremmest velkommen til København, og velkommen til FC København. Ja, tusind tak. Jeg glæder mig masse. Nu er jeg endelig, så det bliver morsomt. Og vi talte lige om, inden vi startede her, om vi skulle tale engelsk eller norsk. Og jeg synes, at publikken her har brug for lidt norsk igen. Så nu kører vi på norsk, så håber vi, at folk forstår. Og vi må også undskylde, at du er lidt hæs. Du har været en lille smule syg. Hvorfor skal du til København nu? Nej, det er fordi dem var interesseret, og det er en chance, jeg ikke kan sige nej til. Jeg synes, klubben er en fantastisk klub, og det er en så stor klub i Skandinavia. Det er den største, så jeg havde veldig lyst til at være med på det her. Du kommer på en lejeaftale i 4 måneder. Hvad er perspektivet i det? Det kan lyde som sådan lidt let. Er det, skal I se hinanden lidt an, eller hvordan? Nej, det er vel, at det passer bra for begge klubber, at jeg kan hjælpe Toulouse med at dra hit, og jeg kan hjælpe FCK med at komme hit, så jeg tror, at det er en god deal, og for mig er det selvfølgelig en stor mulighed, som jeg siger igen, som jeg ikke kan sige nej til, og jeg glæder mig fælt. Du blev signet ret sent i vinduet, og så har der været landsholdspause og så videre, men nu er du her endelig. Hvordan føles det? Føles veldig bra. Jeg havde min første træning i dag, og kroppen blir bedre og bedre, så jeg synes, ja, alle folk er fantastiske, og ikke minst byen, så nu glæder jeg mig til at møte fansen også. Og der er mange nordmænd i byen også, kan jeg fortælle dig. Ja, jeg forstår dansk, så det er greit. Ja, som jeg sagde før, så har du været en lille smule syg, og du blev også lidt småskadet, tror jeg, i landsholdssamlingen. Hvordan er du fit? Nej, jeg tror jeg bare begynner at blive en gammel mand, egentlig. Det er det som er, men nej. Jeg er fit. Jeg har spilt 8 kamper i år allerede, så bare at komme sig lidt på beina igen og fikse lidt på kroppen. Det er ikke noget stort. Og har du kunne tjekke lidt op på FC København, og hvordan det går, og kommende modstandere og sådan noget her, siden du blev signet? Der er store opgaver ahead. Ja, altså, jeg har jo følt København i mange år. Altså, det er jo, som jeg siger, det er den største klubben i Skandinavia, og så det er ikke noget nyt for mig. Altså, jeg kan jo de fleste lag i Superligaen allerede, har spilt mod Midtjylland og alle de lagene før, så jeg ved på en måte, hvad jeg går til, og nu er det jo så mange kamper, som kommer, så det bliver spændende. Ja, nu hedder det Randers Away, så hedder det Europa, og så hedder det en kæmpe kamp mod Midtjylland, formentlig et udsolgt parken. Hvordan ser du frem mod de ting? Nej, veldig mye. Så jeg har jo spillet fodbold i mange år, da, så jeg ved jo, hvad fodbold er. Men det er jo et nyt sted, man glæder sig til at se, hvordan fansen er. Også, men selvfølgelig, hvis vi må vinde, det er det, det er det, jeg kommer for. Det lyder godt. Velkommen endnu en gang. Tusind tak. Er du okay? Hvem havde de højeste odds på FCK's kampe i juli måned? Det var igen Unibet. Og husk, højere tilbagebetalingsprocent betyder højere odds.